Dorte, vi sidder i en taxa. Hvad skal der ske i dag? Jamen, vi skal ud snorkle. Ja, vi skal op til den nordlige del af øen. Og vi skal ud på en lille ø, der hedder Member. Tror vi nok. Ja. Nej, Member. Ja. Hvem ejer den ø? Ja, det har du så fundet ud af, Bill Gates gør. Jeg tror vi nok, Bill Gates gør, ja. Jeg har ikke besøgt det. Sidebemærkning, det er, at vi kører i en fremragende taxa med Sule. Han er simpelthen så sød. Ja. Så vi glæder os til turen i dag. Meget spændt på at komme ud og snorkle. Ja, nu er vi gang nok.